Godt mål. Så er det Malik. 2-0 til dig. Det var både et godt mål og en god jubelscene. Det er vigtigt at juble. Lige vrist. Kom. Kom igen, kom igen. Kom så med et godt mål. Husk fristen, ikke? Er du galt et mål? 4-0. Malik, der er pres på. Jeg har noget. Jeg tæller ikke, jeg har noget. 4-2. Det var verdensklasse. For han råbte også, da han gjorde det. Fire, to. Ej, det var et mål. Lidt længere frem her, Jakob. Den her vej, ja. Lige vrist, kom. To bolde hver. 4-2 til Jakob. Stadig 4-2. Målmanden griber dig ud der. Lige vrist, Malik. Fire, fire. Den er fin nok. Et spark hver. Længere heroppe, Malik. Ja. Fem, fire. Så, Malik. Du kan afgøre det. Godt mål og god jubelscene. Stræk resten. Åh! Oh!